Jeg vil godt nedbryde murene. For jeg tror meget, det er det, der gør, nogen folk bliver mobbet. At der er de der mure, der bliver opstillet. Specielt har jeg opfattet meget nogle gange. Ikke forældrene, da jeg blev mobbet, men af deres ældre og søskende. Fordi jeg tror, det er blevet født videre på en eller anden måde. Generation for generation, så er der nogen, der siger, om de der typer, de er bare nederen, og sådan er det, og så må man, ham må du godt mobbe, eller ham må du godt tvære, eller et eller andet. Eller hvis der er nogen, der er dårligere end dig til sport, så må du godt forvære, og sådan nogle ting. Der er nogen folk, der lærer nogle folk de her ting, og så tager de jo et eller andet sted standpunkt. Jeg tror også, man skal informere folk om, at der er fri vilje, i hvert fald som jeg ser det, og man har valgt, om man vil følge det, man får at vide, eller man vil tage sit eget spin på det, eller man vil ignorere det fuldstændig, eller hvad man vil. Altså det tror jeg, der er mange folk, der glemmer. Der er mange folk, der bare, fordi det er nemmere at smide ansvaret fra sig, så bliver de bare medløbere, så går de bare med, og de ved ikke engang, hvem person, hvorfor det egentlig er, den her person skal tæres ud eller ned i jorden, eller gemmes væk, eller behandles dårligt. De ved bare, at det er bare det, vi gør. Det er nærmest, som om det er en skik. Det er, som om det er lige så nemt almindeligt, som at man siger hej eller goddag til nogen, når de kommer på gaden. Og det er næsten har mange gange overvejet værre, end at være den, der instigerer det, at være medløberen. For du ved ikke engang, hvem jeg er. Dem, der mobber mig, har i det mindste lidt viden om, hvorfor. Eller de har i hvert fald en grund, hvor de vil have, eller en eller anden form for ting, de vil opnå med det på en eller anden måde. Men dem, der er medløbere, har jo ikke noget at opnå. De har jo ikke noget som helst med det at gøre. De burde egentlig bare blande sig udenom. Og det er næsten nogle gange 10 gange værre, end den, der mobber dig. Det er dem, de får til at følge med. Det er, hvor mange de får med til at være med på den her vogn. Fordi til sidst med mig var det jo næsten 3 årgange på en skole, der mobbede mig på en gang. Eller bare vidste, at jeg skulle bare ud til siden og behandles dårligt og helst undgås i skoletiden og sådan noget ting. Og det gjorde meget mere ondt på mig end de der få idioter, der bare rendte rundt og mobbede mig, fordi de kunne mobbe mig så meget de ville, så hårdt de ville, eller banke mig, hvis de ville. Det gør ikke nær så ondt som det med, at lige pludselig, så står man bare, og selv nogle af de folk, man regner som ens gode venner, som er lidt med i mainstream, de få jeg havde, der var med i mainstream, de står og bliver nødt til at ignorere, at lade være med at gå over til mig i folkeskolen. Jeg havde en gut, jeg behandlede som min bedste ven, der hed Anders i folkeskolen, og han blev nødt til at gå ud og spille fodbold. Det var sådan fordi, med de andre, fordi selvom han egentlig nogle gange hellere ville være sidde med nørdegruppen, som jeg kom med i på et tidspunkt. Og det var fordi, at han var nødt til at holde status quo, ikke? Han var nødt til, fordi ellers ville han jo også ryge med.